En XO cognac skal have minimum 10 år på fad, men hordage her, som betyder uden for alder, den har fået minimum 30 år, og der er altså dele af den, der er endnu ældre. Det er stadig en single estate cognac, så den har stadigvæk Liras fantastiske elegance og raffinement, men du får virkelig en eksplosion af smag og duft i glasset. Det kan næsten ikke gøres bedre, slet ikke til den pris, som de faktisk forlanger for den her. Og hvis ikke du tror på mig, jamen så tro på alle de priser, den har fået, fordi den fortjener hver en.